Så er der kamp mellem Ben og Rasmus, blå mellem 26 og Adrian Marksborg. Ingen af dem hører egentlig naturligt hjemme i den klasse, Ben og Rasmus, han er over 35, og Adrian Marksborg var den eneste deltager i dag, minus 85, der stiller også op for sig frem. Et point i byhånd til blå kæmper for at spare lov. Kom så, skal der. Så skal der. Så skal der. Yeah.